Der er i gang. Er det godt? Ja, masser af nøjelse. Jeppe. Det ligner også i Esbjerg, det der. Altså, hvad har du gjort med mit flag? Jamen, du var... Det sagde jeg jo til dig. Kan der ikke komme bag på dig? Det er kun en lille syn, ikke? Hvad? Og så var det ikke engang i fjernsynet. Det blæste meget. Du kan godt komme ind her. Kan du ind? Altså, du har gjort noget hardcore på det her. Du har lavet sådan en her. Du har lavet sådan en fold her. Du har lavet sådan en her. Det her, du har gjort med vilje. Du har smadret bladet. Jeg har gjort. Sådan her. Du har fået en lock. Nej. Jeg tror på dig. Vi var oppe og slås med de der Warszawa-drenge. De var eddermame friske. Ja. Lige hernede. De havde elefanthuer på. Ja, de var i gang. De var seje, de var drenge. Nogen, der er bløde. De var rigtig sjovt. Jeg fik tyret i et romerlys. I